Picos de Europa er en imponerende bjergkæde og nationalpark beliggende i det nordlige Spanien. Det er en del af de Cantabriske bjerge og ligger relativt tæt på Spaniens Atlanterhavskyst. Nationalparken blev etableret i 1918, hvilket gør den til Spaniens første nationalpark. Picos de Europa betyder Europas tinder og menes at være blevet navngivet af søfolk, der brugte bjergene som pejlemærker, når de sejlede langs kysten. Man skal huske at tage nødudgangen, for det betyder rigtig meget benplads. Luk det op. Perfekt. Første hotel, hvad kan man sige, hostel. Vi har vores indgang heromme. Man kan se lækkert vejr. Bjergene venter. Vi har jo selvfølgelig rumnummer 007. Vi startede vores rejse fra København og fløj til Madrid. Her hentede vi vores lejede bil og kørte nordpå gennem de smukke landskaber, indtil vi nåede den charmerende lille by Fuentedey. Byen er en af de mange adgangspunkter til Picos de Europa. Picos de Europa består af 3 bjergmassiver, Central, Western og Eastern Massif. Adskilt af dybe floddale med dramatiske klipper, dybe kløfter og frodige dale, er området et paradis for vandrere, klatrere og naturelskere. Fuentedey er især kendt for sin svævebane, der tager dig op på højder over 1800 meter. Herfra starter vores tur. Klokken 15 begav vi os ud på vores første etape. En etape på 12 km gennem Dujedalen. Så er det første dag på Picos de Europa, og vi er lige kommet op fra Fuentedey og har i dag 12 km. De første 10 er sådan set i det her smukke område her, inden at vi forlader stien og skal op formentlig på det bjerg, vi kan se deroppe, hvor skyerne går op. Så spændende dag. Så er vi havnet i en sky, og det er jo fordi, at havvandsdamp kumulerer ind over bjergene, og så skal de op lige her. Lige om lidt, så bliver det meget tog. Så er vi lige i togen her, mødt en masse får og en masse hyrdehunde. Der er styr på tropperne hernede. De går hele vejen langs skråningen her, græsser, og man kan sagtens høre klokkerne. Så vi har styr på det. Vi skal den vej. Som man kan høre, så er der rindende vand lige hernede, som vi lige skal ned og filtrere om lidt. Jeg er gået lidt tør for vand, og nu er der en lille landsby. Og så lige når vi kommer rundt om pynten der, skal vi derop. Klokken cirka 18 flod vi den forholdsvis flade sti og begav os op af bjerget mod Val de Monguero-toppen. En opstigning på ca. 1200 højdemeter.
De første 4 timer var forventelig hård opstigning, men pludselig ændrede terrænet sig. Fra græs til stenlandskab ændrede betingelserne sig drastisk. Klokken ca. 22 meldte tusmørket sig, og pandelamperne måtte i brug. Vi gik fra vandring til klatring og måtte forsere bjergvægge på op til 65%. Lige før midnat mødte vi en lodret bjergvæg, og vi måtte erkende, at vi var havnet i en blindgyde af klipper. Som en kat, der er kravet for højt op i et træ, så vi ingen anden udvej end at trykke på SOS-knappen. Vi var kolde, udmattede og bange, og ville allehelst bare ned. Helt præcis kl. 23.07 trykkede vi på SOS-knappen på vores satellitmodtager. Da vi ikke havde mobildækning på bjerget, blev satellitmodtageren vores eneste kommunikationsmulighed. Heldigvis fik vi fat i Garmin, som kunne videreformidle vores status til vores familie. Garmin kunne også sætte os i forbindelse med et lokalt redningsteam, som først kunne udføre en redningsaktion næste dag. Der var nu udsigt til 6 timers venten i en klippesprække. Klokken 7 næste morgen fik vi igen kontakt til redningsteamet, som kunne meddele, at de kunne hente os ud klokken 10. Klokken cirka 10 lokaliserede helikopteren os, men måtte desværre vende om på grund af dårligt vejr. Klokken 14 havde togen endnu ikke lagt sig, og i stedet måtte de sende 2 bjergbestigere ned fra bjerget for at hente os. Da vi så bjergbestigerne, fyldte det os med glæde og taknemmelighed. Vi var stadigvæk i live. Nu vil jeg høre noget fra. Den kommer nu. Nej, den kommer fandme nu. Men hvor kommer den fra? Er det en helikopter? Ja. Jeg får helt hjertebanken nu. Det gør jeg er helt varm nu. Nej, der var sæt mig også dejligt. Vi skal nok ikke lige finde ud af det sådan direkte. Nej. Jeg gør lige noget lige. Ikke nogen greb eller noget her, ingenting. Så var man sgu op. Ja. Sådan kommer man så ned fra et bjerg. Og nu skal vi lige have. Vi blev sat af cirka 2 timers gåtur fra byen Sotras. Her indlogerede vi os på et hotel, hvor det sidste døgn lige skulle fordøjes. Så er vi ankommet til hotellet Pena Castell. Og meget, meget flot hotel. Stilrent design. Den lækreste seng at sove i. Jeg tror, det her det er noget tempuragtigt noget. Det er virkelig lækkert. Vi forlader nu bjergtoppen Val Dominguero og byen Sotras. Vi går nu mod Bulnes til Caen Valdion via den cinematiske rute Ruta del Carris, en 27 km lang rute.
Ja, så blev det dag 3, og vi er nu gået fra vores hotel i Sodres. Nu er vi havnet her i Bulnes. Meget, meget hyggelig bjerglandsby med, ja, man kan vel også overnatte her. Men mest af alt så er det jo restauranter. Mega hyggelige gamle ældre huse. Vi er garanteret i nordspansk stil. Ej, så det godt ud. I baggrunden kan man se, hvordan man skænker cider. Tanken er, at man hælder op til en slurk ad gangen. På den måde aktiverer man brusen, og inden CO2'en afvikles, skal man nå at tage slurken. På den måde får man den bedste oplevelse. Den er sød. Stadigvæk tredje dag. Måske den mest sceniske dag på turen. Vi kan se komme ind i en tunnel her. Og vi skal lige dukke hovedet. Der er faktisk ikke så langt om. Hold da godt. Vi er ved at gøre klar til etape 4. Vi har netop overnattet i byen Caen, som er en lille by i Val d'Yonne-dalen. Denne etape får afgørende betydning for resten af turen. Der er ingen tvivl, at selvtilliden led et knæk, da vi skulle reddes ud på første etape. Vi skal gå 1700 højdemeter fordelt på 7 km op og nå Refugio de Ario gennem Canal de Trea. Okay. Op med sig selv om 17 højdemeter. Dag 4 er næsten overstået. Det har været den vildeste dag i Pyrgium. Lår, baller, læg,
jeg nogensinde har prøvet. Vi er gået ned fra Caris og skal nu til refugie Vega di Ario. Og vi har lige taget 1700 højdemeter i dag. Vi startede klokken 10, klokken er den ved at være 4. Så det har været en lang dag på jobbet. Ingen pauser, stort set. Hvor er det, jeg skulle forsvare mit telt mod køer? Det er sindssygt. Prøv at se den der. Den står bare stille. Jeg står og giver mig gerne have mad. Også være hårdt. Det er ikke sjovt. Så velkommen til dag nummer 5. Opdatering her lidt over middag. Og vi er gået fra Vega di Ario, som er et refugie. Og vi skal op til et andet refugie, der lige ligger 300 højdemeter længere oppe. Og vi har havnet her i sådan en lille eng dal. Masser af køer, masser af idyl. Ja. Velkommen til dag 6. Vi er lige overnattet på et refugie, hvor vi sover i sovesal med 12 andre mennesker. Og vi starter dagen ud med 600 højdemeter. Vi er cirka noget halvvejs i det her meget skønne område, hvor vi skal over til måske Val di Ogni i dag, men det er en meget, meget lang tur, så det er meget usikkert, om vi når dertil. Men vi må se, hvad benene kan. De føles i hvert fald gode her på dag 6. Så vi går videre. Ja.
Vi har lige fundet nogle rigtige bjerggeder her. Født og opvokset i Val d'Or, hvor vi skal til. De kender lige en sti her, som vi ikke helt er med på. Men lad os da bare prøve at følge dem lidt. Det er sjovt. De viser os lidt rundt. Og som vi kan se, så er vi kommet til noget mere grønt landskab. Det er spændende. Der skulle være en lille vandressource hernede. Og herovre, der kan vi se Val d'Or, som vi skal over til i dag. Velkommen til dag 7, vores sidste stop. Og vi er her oppe i 2000 meters højde, hvor vi er havnet her i en, hvad kan man kalde det, en gryde. Der er en lille grotte hernede, hvor alt vandet åbenbart passerer igennem. Man kan se vandet, det strømmer ned. Hernede der er der vand. Det vil jeg lige tage lidt af. Her. Det ser sgu meget fint ud. Så er der snart kaffe. Og herinde har vi en sovende mand. Træt. Ja, det er altid hyggeligt, når det regner. Nu har han har lige taget en lille lur. Og det var bare hyggeligt. Det buller også lidt. Så er der lige opdatering for dag nummer 8. Det er søndag. Vi stod jo rimelig tidligt op i dag. Vi blev enige om, at vi havde køer, vi havde heste med klokker på. De render rundt hele natten og larmer. Så måske det blev en 1,5 time søvn i nat. Men området her taler vist for sig selv. Virkelig smukt. Og glad for, at vi nåede at opleve det. Nu skal vi lige over passet her. Og så er der 1 kilometer ned. Og så står vores bil klar, og så er vi færdige med det her eventyr. Helt ubeskriveligt. Så sluttede ringen rundt om Picos de Europa med over 100 km i benene.
8.000 meter op, 8.000 meter ned, så er vi godt trætte. Mojai! Tak for turen! Så er vi færdige. Sikke en oplevelse.